Vi læser til, at herfølge, de kommer med et hold, hvor de er et par elitespillere for nogle klubber rundt omkring og sådan noget. Men vi har så talt lidt om, at her på Sundhedsskolen, der har vi sådan, vi har et rigtig godt holdfællesskab, fordi vi kommer fra en klub, der hedder Torby, og der har vi spillet sammen en gang, alle sammen og sådan noget. Så vi har sådan talt om, at vi skal bare spille på vores kemi, som man kan sige sådan, for vi spiller godt sammen, når vi kæmper for hinanden og alt det der. Så, men altså, til kamp, der er forventning om, at vi kan godt gå ud og vinde, hvis vi bare spiller og kæmper for det, vi har gjort i eget kampe.